og velkommen til mit atelier. Jeg tænkte lige, jeg vil give jer sådan en tur rundt der, hvor jeg står og arbejder. Der ser nogenlunde sådan ud. Lærreder, maling. Rigtig god udsigt ud til min have, hvor jeg får en masse lys ind af de her vinduer. Og så er der mit skrivebord. Ja, jeg ved godt, det ikke er nogen fabelagtig løsning med den der computer lige pt. Men sådan må det være i en periode. Det duer. Herovre på den her side, der har jeg gjort klar til mit næste projekt, som er et vision board til LSV Group. Jeg håber virkelig, hvis de kigger med, at de kan kende farverne. Jeg har tænkt mig at optage til jer, hvordan det her vision board bliver til. Og når jeg så er færdig en gang, så samler jeg videoen sådan, at I kan se hele processen og forløbet i sådan et vision board. Jeg glæder mig til at komme i gang, og jeg starter lige om lidt.